Velkommen til FV15 Sætte Kryds. Folketingsvalgkampen er i gang, og den 18. juni ved vi, hvilke partier vælgerne har stemt i Folketinget, og med hvor mange mandater. Og det sidste er jo specielt interessant. Her på Kanal Hovedstaden har vi valgt at sætte fokus på de lokale kandidater under valgkampen i 25 minutters debatprogrammer. I dag i studiet har jeg besøg af Karin Storgaard, folketingskandidat fra Dansk Folkeparti i Københavns Storkreds, og Holger K. Nielsen, folketingskandidat og medlem af Folketinget, fra SF i Københavns Omegns Storkreds. Velkommen til begge to. Tak. Inden vi går i gang, kan I så ikke lige kort fortælle, hvem I er, når I ikke laver politik? Og Karin, du starter. Når jeg ikke laver politik, ja, så har jeg mit eget lille firma, der hedder Storgaard Consulting. Og ellers så læser jeg en masse, kan jeg godt lide at rejse. Og ja, så går jeg ned i haven og roder lidt sammen med min mand, og jeg har sådan en lille frimærkehave, så der er altid noget at se på. Og så har vi jo nogle børn og nogle børnebørn, og så, ja, så er der sådan set nok. Og så er jeg jo på Rådhuset masser af gange, fordi jeg er medlem af borgerrepræsentationen og skal sætte mig ind i en masse ting. Så ja, der er nok at se til, men jeg kan lide det. Så er tiden gået i hvert fald, ja. Ikke? Med det, Holger? Jo, men jeg har ikke så meget fritid, fordi det er i Folketinget. Det kræver virkelig meget. Men jeg læser meget, både skønlitteratur, men også politisk litteratur. Jeg kan godt lide at gå i haven også, og ordne det. Jeg er ikke specielt god til det, og jeg er ikke sådan en grønne finger, og ikke sådan en handyman, men det er meget sjovt, synes jeg rent faktisk, og afslappende, og så gør det. Og så laver jeg mad derhjemme. Ja. Jeg laver og køber ind og laver mad derhjemme. Så er det. Så er du også masser at se til i dagligdagen. Ja. Jamen, vi skal i gang med lidt af de politiske emner der, og Karin, du har sagt noget om begrænsning af indvandring og asylansøger. Hvad ligger der bag ved det? Jamen det, der ligger det bagved det, at for først så synes jeg, at der er alt for nem adgang til Danmark. Jeg har selv været i Tyskland nogle gange med toget, ganske vist, og der er overhovedet ikke nogen kontroller nogen steder. Og jeg var ude for at køre med en togbus, fordi at der skinnerne skulle repareres, og der kom der en op i København og stod på hovedbanegården af udenlandsk herkomst med mærkelige vanter på. Han kunne ikke tale dansk, han havde ingen bagage med. Og buschaufføren spurgte ikke om noget, og han sagde i øvrigt heller ikke, hvor bussen gik hen. Så satte vedkommende sig ved siden af en dame og mumlede lidt på engelsk, om der var nogen kontrol eller noget opsyn. Og det vidste den dame ikke. Hun rystede bare på hovedet og sagde, at det vidste hun ikke. Og vedkommende kom også med på færgen uden videre. Hvad der så videre sket nede i Tyskland, det ved jeg ikke. Men jeg havde sådan på fornemmelsen, at det var en af de her menneskesmugler, der havde været oppe og på en eller anden led og aflevere nogen, som nu var på vej tilbage. Jeg synes, at vi skal have en grænsekontrol, som man har haft før, og vi skal vel også have noget toldkontrol, fordi der er altså også nogle varer, der bliver smuglet ind, narkotika og videre. Så jeg synes, at man skal stramme lidt op på det. Jeg ved godt, at regeringen mener, at man har strammet op på det, men det synes vi altså ikke i Dansk Folkeparti. Vi synes, man kunne gøre meget mere. Og i øvrigt så synes vi jo altså, at man kan være heroppe i mange år uden at tale dansk og uden overhovedet at have et arbejde. Det har vi jo hørt om, at man har været her i masser af år, man taler ikke dansk, og man er stadigvæk på kontanthjælp. Det kan altså ikke være rigtigt. Holger? Jo, man har hørt så meget. Altså, du ved jo ikke, om den der person var en menneskesmugler. Det er bare en anden fornemmelse, du har. Og det er jo sådan typisk for Dansk Folkeparti. Det er sådan en masse rygter og ting, man siger og så videre. Ikke? Det er da rigtigt, der er ikke alle, der er integreret godt nok i det danske samfund. Der er ingen tvivl om, at det er noget, som vi burde have taget bedre fat på med hensyn til uddannelse, med hensyn til arbejdsmarkedet. Men jeg synes, i stedet for at kaste smuds på de mennesker, så synes jeg da, at vi skulle påtage det som en udfordring for vores samfund og ligesom sige til os selv, okay, der er andre med mennesker med en anden religiøs og etnisk baggrund end dansk. De er i vores land. Og i stedet for, at de skal smides ud, så synes jeg, at vi skal tage udfordringen op, og så gøre dem til en ressource. Det er de ikke alt sammen i øjeblikket, og selvfølgelig skal der være krav til, at man skal tale sproget. Man kan jo ikke integrere sig i et land, hvis man ikke kan sproget. Og der skal vi også sætte kraftigere ind. Jeg sidder og tænker på, at vi vil gerne have grænsekontrol ved den danske grænse på grund af det her, men er det ikke det, sådan, vi er medlem af EU, og vi dermed har sagt, at vi vil hellere begrænse den ydre grænse? Jo, men det virker jo ikke nogen steder. Altså, vi kan også se nede i Italien, de ved jo ikke, hvad de skal gøre, og der er ingen løsning på det. Altså, der kommer massevis hver dag, mens vi står og snakker her, så er der masser, der kommer med de både. Nogle drukner undervejs,
så samler italienerne eller andre dem op, og hvad sker der så videre? Samtidig har man overhovedet ingen kontrol, om de bliver i Italien, om de bliver registreret der, eller om de går videre op i Europa. Man møder jo rundt omkring en hel masse af dem. Og i øvrigt, så har vi den opfattelse, at vi synes, det er bedre at hjælpe i lokalområderne, i stedet for, at de kommer herop. Og i øvrigt synes vi altså heller ikke, at man skal vente mere end et år, før man finder ud af, at man skal blive her. Og hvis man siger, at den grænse er et år, så har man jo heller ikke familiesammenføring eller krav på at få familiesammenføring. Og så vil jeg gøre opmærksom på de enorme summer, vi bruger på de asylsøgere, der kommer her. Og så kan det godt være, at Holger siger, at vi skal også være menneskelige, og vi skal også gøre dit og dat, ja, til en vis grænse. Men vi kan jo ikke tage hele befolkningen fra Syrien og så videre herop, fordi at man ikke kan finde ud af at klare det dernede. Det bedste er altså at give noget hjælp i nærområdet. Og der er også nogle af de andre lande dernede omkring, som ikke hjælper tilstrækkeligt. Men der er jo lejre, asyllejre rundt omkring, som man kunne jo hjælpe med yderligere penge ned til dem, så de kunne blive i lokalområdet. Og mange af dem vil gerne blive i lokalområdet. Selvfølgelig er der også nogen, der gerne vil herop, fordi vi har meget bedre sociale forhold, end man har der, hvor de kommer fra. Men Karin, du siger, at man skal hjælpe i lokalområdet. Så vidt jeg ved, så går Dansk Folkeparti ind for at skære i ulandsbistanden. Hvordan hænger det sammen? Jamen altså, ulandsbistanden er vel ikke helt det samme som hjælp til asylansøgere. Altså ikke sådan, jo, som jeg opfatter det. Jo, de bliver taget fra den konto. Hvad? Undskyld? De bliver taget fra den konto. Asyludgifter bliver taget fra ulandsbistanden. Ja, men så kan det være, at man skal lave om på nogle af de regler, der er. Men altså, ved du hvad, jeg var for det første, selv du sætter grænsebommer op, så vil du ikke, kan du ikke forhindre mange af de mennesker i at komme til Danmark. Jamen, der, er mange, der er mange muligheder for at komme alligevel. Og det med nærområden, det er jeg fuldstændig enig i, at det er en fordel at hjælpe dernede, og vi skal gøre det så meget som muligt. Men ved du hvad? Jeg var selv i Jordan i starten af marts måned, og besøgte en flygtningelejr med 86.000 flygtninge fra Syrien. Der er over 1 million syriske flygtninge i Jordan. Der er over 1 million irakiske flygtninge. Der er palæstinensiske flygtninge. Og det er et land, der er lidt større end Danmark, men ikke særlig meget større end Danmark. Libanon er et mindre land end Danmark. De har et tilsvarende antal flygtninge. Altså de der lande er jo ved at synke i grus fuldstændig på grund af alle de flygtninge, som kommer. Det kan de jo slet ikke håndtere. Og derfor må du jo regne med, at presset er så stort, at selvom vi hjælper i nærområden, og selvom vi får mange af landene af de forskellige arabiske lande til at hjælpe til, og det skal de gøre, jeg er helt enig i det. Det gør de jo ikke. Jo, det gør det i Jordan. De hjælper jo til. De tager jo 3 millioner flygtninge. Der er jo for eksempel Saudi-Arabien. Nej, de gør ikke. De skal også tvinges til. Det er meget enige. Ja. Men selvom vi gjorde det, så vil der alligevel komme flygtninge til os. Fordi presset er simpelthen for stort. De kan ikke håndtere det. Og Syrienkrigen er så frygtelig. Den borgerkrig i Syrien er så frygtelig. Altså, hvor millioner af mennesker de flygter og bliver dræbt osv. Men er SF sikker på, at Europa kan håndtere det? Der er jo, altså der kommer flere og flere. Vi kan jo ikke tage alle flygtninge i hele verden. Nej, det er men fuldstændig hvad vil du så gøre for det er der ingen, der siger, at vi skal. Det? Jamen hør, det handler jo ikke om alle verdens flygtninge. Nej, men der kommer rigtig mange. Det handler om, at kan vi som europæere, jeg ved ikke om I kan, det kan I til Sydland, kan vi sidde og se på, at der drukner så mange i Middelhavet, når sådan de forsøger at komme til os, at vi ikke hjælper dem overhovedet. Kan vi se på, at flere og flere flygtninge, de forsøger at komme til os, men de dør på vejen herop. Altså er det noget, vi som samfund ligesom vil acceptere, at det skal være? Men der er jo ikke det, nogen, der kunne gøre noget. Hverken Danmark eller Europa har kunne gøre noget, fordi situationen i Italien er akkurat det samme. Man har så talt om, at så måtte man jo, ligesom man måske har gjort i Australien, sende flygtningen tilbage. Og det kunne man jo så gøre, hvis man har nogle flere asylcenter rundt omkring, hvor de så kunne være. Men i stedet. Hvor skulle de synes, at de så være henne, Karin? I nogle af de lande, der ikke tager nogen af dem, der kommer her. Og så skal vi sortere fra, fordi der er en hel masse, der bliver smuglet herop. Dem, der har pengene, som faktisk stadig ikke har den behov. Ja. For dem, som er virkelig er trængende, og som befinder sig i områderne dernede, så kommer dem, der har pengene, og de kommer så herop, og så er de jo ikke utilfredse med alting, hvad der er herop. Men de mennesker, der er i nød dernede, flytter fra et samfund, eller et regime, eller et eller andet, der skal ud og være væk, skal vi bare se til, at de ikke har noget sted at være? Men vi skal da hjælpe dem til det, men det er jo også det, som Dansk Folkeparti siger, at det bedste vil være at hjælpe i nærområderne. Men det gør vi i øjeblikket jo. Men ikke nok. Så vil vi ikke have det boom af flygtninge, der kommer. I støtter jo ikke, at der bliver givet flere penge til flygtningelejrene dernede. Vi vil gerne have en ændring af asylpolitikken nu, ikke? Og vi vil stadig ikke have, at det skal hjælpes. I vil jo ikke hjælpe i nærområden. I vil godt stramme op
i forhold til, at der ikke skal komme så mange til Danmark. Men vil godt hjælpe i nærområdet? Der er der ikke nogen fra Dansk Folkeparti, der siger, at vi ikke vil hjælpe i nærområdet? Det tror jeg også, Peter Skaarup har sagt lige for nylig, da han stod herinde, da man også på et tidspunkt lige var inde på det. Men jeg kan også se, at det kan vi nok ikke nå ret meget længere. Ej, her. Der er i hvert fald noget her. Holger, du går ind for, at man skal lave om på dagpengesystemet, som det ser ud. Hvorfor det egentlig? Jo, fordi det viser sig, at den dagpengereform, som blev lavet med Dansk Folkeparti støtte, jo, det var Dansk Folkeparti, der fandt på den jo, at den har virket alt for voldsomt. Men der skete jo det, man forkortede dagpengeperioden, når man forlængede den såkaldte genoptjeningsperiode. Og man havde regnet med, at konjunkturen de ville vende ret hurtigt. Og at man så, og der ville være ret få, en 3-4.000, tror jeg det var, som man regnede med, ville falde ud. Men det har vist sig, at der er jo mange, mange flere. Der er omkring 50-60.000 mennesker, som er faldet ud, fordi konjunkturerne de vendte ikke, som man havde håbet på. Og da vi sad i regeringen, der pressede vi jo på hele tiden med at få ændret de her ting. Og det handler meget om, det er den såkaldte genoptjeningsperiode, den halverer. Således at det bliver nemmere for folk at komme tilbage til dagpengesystemet, også selvom de tager et kortere varende job. Og vi synes et eller andet sted, at når vi har et velfærdssamfund, og at man er, om så må sige, ved at gå fra hus og hjem, når man bliver arbejdsløs, uforskyldt, det synes vi ikke er rimeligt. Der har vi en eller anden forventning om, at hvis man ikke kan hjælpe folk der, hvad har vi det så til for? Og derfor har det her meget stor symbolisk betydning, synes vi. At også reel betydning, at man får løst det her problem. Hej. Jamen altså, det der med, at genoptjeningsperioden, den kunne være kortere, det er vi jo tilhængere af, det vil vi gerne være med på. Og så kan vi jo måske tænke lidt over, hvorfor der er så mange, der er på dagpenge eller kontanthjælp. Det har jo også noget at gøre med arbejdspladser. Altså, der mangler jo arbejdspladser til danskere herhjemme, og desværre så sker der det, at mange af arbejdspladserne, de går til folk fra de østlige lande, altså østarbejdere, som de bliver kaldt. De går så ind på en anden overenskomst og får ikke så meget som danske arbejdere, og de overtager arbejde. Der er jo nogle tal på, der viser, hvor mange det beløber sig til. Og i øvrigt er de 40 millioner, som regeringen har afsat til yderligere, der viste det sig, at 3 ud af 4, det gik til østarbejdere. Og det er klart, at... Hvad er det for millioner, du taler om der? De penge, der har været afsat, som regeringen har afsat. Til hvad? Til at få dem i arbejde, og så videre. Mm. Jamen, det ved jeg ikke, hvad det er. Men i hvert fald, altså, det handler meget om social dumping. Det er klart, at hvis de ikke ville arbejde til overenskomstmæssig løn, Så er det et problem, og det er jo også derfor, at... Det er jo ikke, fordi de ikke vil arbejde til overenskomstmæssig løn. Det er jo arbejdsgiveren, der giver dem mindre i løn, ikke? Jamen, det er også det var det, jeg mente også. At hvis ikke de arbejder til overenskomstmæssig løn, så er der et problem. Og det er jo derfor, at vi er nødt til at se på hele det der, og have bedre kontrol med såkaldt social dumping. Også omkring det, man kalder kædeansvar. Altså for eksempel metroen, det bliver bygget af en hovedentreprenør, og så er der en masse underentreprenører. Og der er der så kontrol med hovedentreprenøren på, at han overholder reglerne. Ikke? Men alle de her underentreprenører, der har man ikke sikkerhed for, at de overholder genoverenskomster. Og derfor skal vi også have det der på plads i højere grad. Ja. Men det har meget at gøre med at man så udbyder af nogle store arbejdere for stat, kommuner osv., skal have mulighed for at skrive i udbudsmateriale, at her der vil vi ikke acceptere, at man ikke arbejder på danske vilkår i virkeligheden. Kan man få det ind? Er vi enige om, at det skal med i de der udbud, der kommer? Nej. Jo, det kunne man vel godt gøre, men altså, vi har også den holdning, at med dagpengeperioden måske kunne ændres lidt, altså i dårlige tider, så kunne den være lidt længere, og i gode tider kunne den være lidt kortere. Det har Dansk Folkeparti også taget med i de nye. Men det var ikke det, der var med til dengang med den borgerlige regering lavede om med det her? Nej, men det var jo dengang. Nu er vi jo så kommet videre, ikke? Og så er der ikke rigtig sket noget i den mellemliggende periode. Så er vi kommet med nogle nye idéer, nogle nye forslag, som så selvfølgelig skal forhandles, så man skal kunne blive enige om det. Ikke? Det ved jeg ikke, om der er noget enighed om. Du har skrevet et eller andet om, at også man skal have mere indflydelse på beslutninger. Har det noget at gøre med, at EU måske er for meget indover, eller... Ja, men altså, jeg ved godt, at der er nogen, der synes, at det er altid at være med i EU. Jamen, det er det måske også, men det skal ikke være på bekostning af vores selvstændighed.
Det skal altså ikke være sådan, at Danmark ikke selv kan bestemme, og at danskerne lige siger, bliver lagt ind under. Måske siger de sådan, at nu skal I af med kronen, nu skal vi have EU i stedet for, og ligesom med regler med retsforbehold osv. Det synes jeg ikke er rigtigt. Det bliver for meget, at de bestemmer i EU, og vi ikke bestemmer heroppe. Jeg ved godt, der er nogen, der synes, det er altid, at det hele bliver besluttet nede i EU. Jeg synes bare, der har været mange eksempler på ting, der bliver besluttet dernede, hvor danskerne siger, at det synes vi ikke er en god idé. Og det er ikke sådan at forstå, at man ikke vil være med, fordi der er jo den der politiaftale, som vil være god at fortsætte med, ikke? Det der samarbejde, der er. Men der er mange andre ting, som man synes ville være en god idé at tage op og sige, jamen det kan vi ikke være med til. Og det er jo også det, England jo ligesom har taget op nu og sagt, jamen altså, nu vil vi have strammet op på nogle ting. Jeg tror, at det mest England, det er, at de vil gerne betale mindre til fællesskabet. Ja, de vil også gerne ud af EU, hvis det var rigtigt. Holger, ikke? Hvad mener du om EU? Bestemmer de for meget? Ja, på visse punkter gør det vel nok. Altså, RT's bliver det sådan lidt detaljeret, måske. Ikke? Men, og det skal man passe på med, fordi det er jo vigtigt, at man har mulighed for, at de enkelte nationalstater, de kan få lov til at udfolde forskelligheder og forskellige måder at implementere EU-reglerne på. Det synes jeg, der skal være mulighed for. Men jeg mener, det er vigtigt, at vi har det europæiske samarbejde, fordi mange problemer, der kunne løses gennem internationalt samarbejde, er for eksempel kriminalitet, og hele spørgsmålet omkring østarbejde og østkriminelle og så videre, ikke? Der er meget kan jo kun løses. Ja. Ja, kan jo kun løses, hvis der er et samarbejde på det. Og det er jo derfor det er så vigtigt, at vi kommer med i politisamarbejde. Vi kommer med i hele det der arbejde på retsområdet, som skal løse internationale problemer, ikke? Så hele samfundet, vi er meget mere afhængige af hvad der sker fra andre europæiske lande, end vi var før i tiden. Og vi kan da godt lukke øjnene og sige, at nu skal vi bare bestemme her for os selv. Ikke? Men hvis vi alligevel bliver påvirket, hvad man beslutter i andre lande, så hjælper det jo ikke ret meget. Og derfor synes jeg da, at vi er nødt til at gå ind i det med åben pande, og så ligesom sige, at vi går ind, og så tager vi en diskussion af de her ting, vi er med, og vil forsøge at påvirke, uden at EU den grund skal ind og bestemme alt, det skal EU af. Er det ikke sådan, at hvis man er afhængig af nogle andre, så er det smart at være med der, hvor der er truffet nogle beslutninger, og virkelig gør sin indflydelse gældende maksimalt? Jeg er ikke enig i det, som Socialdemokraten Reismann sagde om, at det var ligesom en klub. Jeg mener ikke, det er en klub. Det er noget helt andet end en klub. Man kan sikkert sammenligne det med en klub. Det er klart, der kan være et samarbejde på forskellige ledere, men det skal da ikke være sådan, at ens egen selvbestemmelse, at Danmark ikke kommer til at bestemme noget, at det hele foregår nede i EU, hvor vi har nogen siddende, hvor der ikke er flertal for nogle af de ting, vi kommer med her, og de bare siger, at sådan skal det være, så trækker det ned over hovedet på os. Det kan jo have nogle frygtelige konsekvenser om nogle år, ikke? Men hvad er det for nogle ting, som vi sådan får trukket ned over hovedet sådan i øjeblikket? Jamen, der har der været flere ting. Altså, jeg ikke rigtig huske, om det også var fiskerikvoter på et tidspunkt, men altså, der har været flere ting, som man kommer med fra EU, hvor man siger, jamen sådan skal det bare være. Også med landbruget, man siger, jamen sådan må man ikke gøre, fordi i EU ønsker vi, at det bliver gjort sådan og sådan, når man ikke har ret til det ene eller det andet. Mm. Hvis vi går lidt videre, så har du sagt noget om, at der er nogle enorme udfordringer i den der folkeskolereform, der har været. Hvad ligger der til grund for det? Jamen, Dansk Folkeparti har været med i folkeskolereformen, og vi synes også, der er mange gode ting, men der er desværre det, at skoledagen er blevet så lang. Og der er mange elever, der er kede af at skulle være der til langt ud på eftermiddagen, og de mener ikke rigtig noget, at de har tid til at dyrke deres sport. Der er jo mange af eleverne i skolerne og af de unge mennesker, som dyrker sport om eftermiddagen. Og hvis man går rundt og ser på fodboldbaner og andre steder, hvor de ellers holder til, så er der altså ikke nogen før hen af klokken, den er 16:30. Så det er, altså, jeg synes, der skal en revision til, og det skal man gøre nu, inden vi kommer for langt hen. Der er også det her med lektiecaféer, hvor vi ikke synes, det er en god idé, at det er tvungne lektiecaféer. Altså det er i orden, der er nogle lektiecaféer, men det må så være frivilligt for dem, som synes, at de har behov for, at deres børn går der, og børnene selv synes, det er en god idé, når det er større børn. Ikke? Mm. selvfølgelig skal vi jo se på, hvordan det virker. Det er klart. Og der er jo ingen politikere, der ønsker, at et eller andet der er forkert. Det er bare at få lov til at fortsætte som noget, der er forkert. Det er klart. Men skal vi ikke lige lade det udfolde sig lidt? Fordi sådan som jeg har hørt det, så fungerer folkeskolereformen forskelligt. Der er nogle steder, hvor det faktisk fungerer ganske, ganske udmærket og upåklageligt, andre steder knap så godt. Og derfor er vi nødt til at have nogle mere samlede erfaringer
før vi begynder at lave noget meget drastisk på det. Mm. Meningen med den lange skoledag og fritid er jo også, at mange af de her fritidsaktiviteter skal kunne kobles ind i skoledagen på en anden måde. Og det er klart, det er der nogle nye måder, man skal tænke på i den der sammenhæng. Ikke? Og det er også derfor for eksempel, at Dansk Idrætsforbund har ønsket at gå ind i en dialog med regeringen om, hvordan idrætten kan kombineres med de her ting, at man både kan gå i skole og så også kunne dyrke sin fodbold og sin sport. Det er da indlysende, at det giver nogle udfordringer, og fordi det er i høj grad en ny måde at så få tingene til at så fungere på. Det er muligt, det bliver noget skidt. Det er muligt, det gør det, og så må vi jo se på det. Man skal da ikke lige vende skroen en gang, før vi træffer meget, meget vidtgående konklusioner. Men for over et halvt år siden, der arrangerede man rundt omkring i København noget, der hed åbne møder i forbindelse med folkeskolereformen og det her med, om børnene skulle være i skole hele tiden. Og der var en masse frivillige organisationer, der kom og sagde, at de ville gerne være med. Der var også nogen, der kom og sagde, at jeg vil gerne have noget om aftenen. Jeg underviser noget andet om dagen, men jeg skal have penge for det. Og det vil sige, så begyndte skolerne jo straks at sige, at skal vi betale? Det har vi jo ikke råd til. Og der kom faktisk ikke noget ud af de møder. Der er ikke blevet fulgt op på de møder, for det var en god idé. Man havde fat i roklubber og alle mulige, der alle var indstillet for, at vi skulle gøre noget. Men altså, jeg synes i hvert fald, at man løbende skal evaluere på folkeskolereformen, og jeg synes, man skal gøre det hurtigt, inden at det kommer ind i for fast gænge, hvor alle bliver utilfredse. Der er også noget med lærerne, som jo lægger sig syge, fordi at de synes, at der er nogle urimelige vilkår, og at de ikke har en arbejdsplads, hvor de kan sidde i fred og ro sted. Jeg har været ude for lærer, der har siddet i en krog, hvor jeg kom ind i klasse, hvor jeg skulle se en skole, og så siger jeg, hvem er det, der sidder der? Jamen, hun var der og var klasselærer, men det var det eneste sted, hun kunne sidde og have fred og ro, når hun skulle lave noget. Og det var ikke sådan, at det var meningen. Og det var heller ikke med lærerne, som ikke har tid til at rette opgaver. Der er samtidig nogle elever, der ikke får rettet deres opgaver før 14 dage efter. Det er jo urimeligt. Sådan er det ikke alle steder, det vil jeg godt sige. Men har det ikke noget at gøre med, hvilken af lærerne har arbejdet for længe før? Og nu får man fuldstændig styr på, hvornår lærerne arbejder og sådan noget. Sådan, så måske skal der indsættes nogle flere af det der. Og det der med pladsen, har det ikke bare at gøre med, at kommunerne virkelig ikke har været, hvad skal man sige, haft tid nok måske til at sørge for, at der var plads til dem? Sådan så Holger faktisk har en pointe i, at vi har lært lige lade det køre og se, hvad der sker. Det har kun kørt i under et år nærmest, ikke? Ja, det har det. Men der er jo også lagt op til, at der skal ske en evaluering, og det må vi så se. Men altså, der har været meget turbulens, og der har været mange udfordringer, der har været mange spørgsmål, der har været meget utilfredshed. Så det er klart, det er noget, der skal evalueres på hurtigst muligt. Du har talt noget om letbanen. Letbanen 3, Ring 3 og mindre støjgener og kollektiv trafik. Hvad ligger der bag ved det ønske? Jamen det er, at altså, vi er nødt til at få en bedre trafik her i hovedstadsområdet. Og der skal jeg satse på mange ting. Det handler dels om at få gjort noget ved de mange trafikpropper, der er. Altså i indre by, der er det fuldstændig forfærdeligt at køre, for eksempel ved en 4-5-tiden, eller også faktisk hele eftermiddagen. Det er helt skal man gennem Stormgade for eksempel, der er en lang kø helt over til Knibelsbro, og det er helt frygteligt. Det er én ting, men det er også de lange bilkøer ind om morgenen, og det er i det hele taget det her trafikkaos der. Det giver irritation, det giver manglende arbejdstimer osv. Men så er der også trafikstøjen, som vi har nogle stykker, som er lidt optaget af. Fordi det er altså et problem for mennesker, der bor, ikke mindst ude på Vestegnen, bor ude omkring Ishøj, omkring Greve, langs Sydmotorvejen, ikke mindst, og ude i de der kryds derude. Det er helt uhyggeligt, hvad de bliver udsat for, fordi man udvider motorvejen derude, og i anlægsfasen giver det enorme problemer. Mm. Samtidig med, så jo flere biler, der kører, og de kører der hele døgnet rundt, så er de dybt generet af det der. Og derfor er vi optaget af at få mere forskning på det her, få nogle analyser af det. Hvad kan der gøres omkring støjdæmpende asfalt, i stedet for det, der er i øjeblikket? Hvilke støjvolde skal der sættes op, så man bliver beskyttet imod det? Skal der være hastighedsbegrænsning? Fordi man ved, jo hurtigere man kører, jo mere støj giver det. Så det synes jeg, vi er nødt til at tage alvorligt i hele hovedstadsområdet. Trafikken er der, fordi det er en stor by, men vi skal være meget bedre til at få det til at fungere, også med hensyn til kollektiv trafik. Letbanen, synes jeg, er en kæmpe, kæmpe fremskridt, og den bliver til noget. Men at vi skal være bedre på det der.
Og det får du selvfølgelig lov til at kommentere på, fordi tiden er nemlig næsten løbet for os. Ja. Så Karin, hvad synes du om? Jamen, jeg synes, at regeringen har jo der har lavet et løftebrud, fordi man sagde jo i sin tid, at man ville lave en betalingsring. Ikke fordi jeg er tilhænger af det, men det var jo for at komme trængselsproblemerne til livs, og det er ikke sket. Og det er et eneste stort kaos i øjeblikket. Og det her med støjdæmpende asfalt, der vil jeg sige, der laver man jo forsøg i Københavns Kommune, og jeg er fuldstændig enig i, at trafikken er uholdelig. Altså det er ikke til at holde ud med al den trafik, der kører alle vejene, og det forurener meget. Det er ikke kun støj, det er også forurening. Og så er der problemet med, at folk, der bor i København, de kan ikke finde nogle parkeringspladser, så de kører rundt og forurener endnu mere, for de kan køre i halve timer for at finde en parkeringsplads. Alt det skal man have en løsning på. Og den kollektive trafik fungerer jo heller ikke, som den skal. Fordi når man ser inde for eksempel i Storkongensgade, så kører busserne 4-5 stykker efter hinanden. Og de kommer ikke frem nogen steder, de andre biler kommer heller ikke frem, og det er et stort kaos. Og det er morgen og aften, og nu er det altså også midt på dagen, skal jeg lige sige. Så man kan sige, at I er rimelig enige om, at der skal gøres noget på... Ja, der skal være færre biler. Simpelthen. Ja, godt. Der skal ske noget. Tiden er desværre gået, vi diskuterer en halv time nu. Ikke mere folketingsvalgkamp i denne omgang, men bare roligt. Der er masser af folketingsvalgkamp her på Kanal Hovedstaden hver dag frem til valgdagen. Tak til Karin Storgaard, folketingskandidat for Dansk Folkeparti for Københavns Storkreds, og tak til Holger K. Nielsen, folketingskandidat og medlem af Folketinget for SF, stillet op i Københavns Omegns Storkreds. Og til seerne, husk at stemme. Stemmer du, er med til at bestemme? Stemmer du ikke, er det de andre, der bestemmer. Tak for nu, og på gensyn på Kanal Hovedstaden.